Vi skal tale om skat, og hvordan vi kan få et mere retfærdigt og mere grønt skattesystem. Jeg inviterede Mogens for et par måneder siden, og skrev sådan lidt harmdirrende om, at jeg synes, det er lang tid siden, vi har haft en fornuftig skattediskussion. Den er ligesom blevet kvalt i ejendomsvurderingssager og CO2-afgifter, vi ikke kan tale om, og skattelettelser, som ingen rigtig har bedt om. Så jeg synes, det var lang tid, vi har haft en mere principiel diskussion om skatter. Og så rakte jeg ud til Mogens, en af mine ungdomshelte, og spurgte, om han ville være med til at tage en diskussion om, om skatter, og det sagde du heldigvis ja til. Og jeg vil godt først spørge dig, Mogens, om du er enig i, at vi snart trænger til at få en diskussion af skatter, som ikke sådan humper sig igennem alle mulige små trakasserier og arveafgifter og ting, vi ikke rigtig kan diskutere, men at vi har brug for en mere principiel diskussion af, hvordan vi indretter vores skattesystem. Det synes jeg i høj grad, vi har brug for. Altså, jeg har jo beskæftiget mig med skattesystemet i rigtig mange år, som du ved. Også før jeg i oldtiden for 43 år siden, en kort overgang, var skatteminister, har beskæftiget mig meget med det. Og også lige siden. Fordi det handler jo i virkeligheden om, hvordan man finansierer et velfærdssamfund på en måde, der ikke svækker, men forbedrer vores samfunds konkurrencekraft og sikrer en fair fordeling af goderne. Altså det er de to grundlæggende ting, der skal være i det, der er mindst muligt generende for, at vi faktisk kan arbejde, tjene penge, udvikle, være et af de mest robuste, konkurrencedygtige samfund i verden, men samtidig, og det er der så nogen, der mener, at man ikke kan forene, samtidig fordele goderne rimelig godt. Det har vi jo også i en international sammenhæng og en historisk forløb været bedre til end de fleste andre. Men det er gået den gale vej de sidste 20 år med fordelingen af goderne. Ikke kun på grund af skattesystemet, men også på grund af de ændringer, der er sket i skattesystemet. Vi lever i en tidsalder, hvor der sker en voldsom ophobning af værdier hos nogle ganske få kæmpe koncerner og multimilliardærer. Er det specielt et dansk problem? Selvfølgelig mindre end et amerikansk problem, men det er jo på hele den globale scene, når vi snakkede verdensmål, da jeg var i FN, så er der også et punkt, der står og blinker i midten, der hedder mindre ulighed, som jo grundlæggende handler om at sikre, at de rigeste mennesker i den her verden faktisk bidrager til samfundet, bidrager til den investering, der skal gøres i klimaløsninger og natur og bevarelse osv., som er verdensmålenes hovedpunkter. Og det, der er sket i den tid, jeg har fulgt med i det, det er jo en fremadskridende udhuling af de nationale skattegrundlag, fordi skatteflugt og skattely er blevet velorganiseret, specielt af dem, der tjener allermest. Og derfor er der en international dimension på det her, der hedder, at hvordan sikrer man, at store selskaber og superrige mennesker faktisk betaler skat. Og det er vi ikke kommet særlig langt med. Man kan sige, at der er sket en små ting med Biden, der har sagt, at vi kan godt prøve at få den mindste selskabsskat i verden på 15%, og så det skulle være højere, men det er en begyndelse. Og EU er der jo så til stadighed en diskussion, som bliver hæmmet af, at vi har nogle deciderede skattely inside i EU, som Luxembourg, men også Holland til en vis grad og andre steder. Er der nogle huller? Men det vil jo være en god begyndelse til større fairness og mere robust finansiering af samfundene, hvis man kunne få den del gjort noget. Men lad os da bare tage den først. Går vi langt nok der, fordi 15%, det er jo sådan det første forsøg på at lægge et
en bund under selskabsskatten. Ja. Men vi har jo en selskabsskat, der er 7% højere, og går vi langt nok, er der brug for mere flere internationale aftaler, når vi, hvis vi starter med det der internationale blik? Ja, det er i høj grad, jeg mener, det er en af de vigtigste opgaver for de folk, vi sender ned til Bruxelles nu, det nye folk imellem, at prøve at få presset den dagsorden længere frem. Og så kan man sige, at hvis vi vender os til det nationale, så er der sket rigtig kedelige, efter min opfattelse, udhulinger af skal sige, den reelle progression i vores beskatning. Det største enkeltskridt, det var det, Lars Løkke lavede lige før han blev statsminister i 2009. Ja. Rødvinsreformen, tror jeg, den blev kaldt. Hvor man jo i virkeligheden lettede topskatten med 6%. Det var bare ikke det, man kaldte det. Det var mellemskatten, men ja. Det virker på samme måde. Og det var en absolut ensidig, voldsom, politisk bestemt omfordeling til fordel for den velhavende del af befolkningen. Men i virkeligheden er det langt mere, eller lige så alvorligt, eller mere, det er faktisk mere alvorligt, at forregeringen besluttede sig for at ødelægge det danske skattesystem. Altså opkrævningssystemet. At man lod sig lokke af jagten på hurtige penge ved besparelser af mandskab og en tåbelig konsulentrapport til i virkeligheden at fyre halvdelen af den, der var ansat i skat. Og det er det, vi har set en bog af blandt andet Jørgen Grønnegård, der beskriver, at det var simpelthen det mest kluntede arbejde, hvor man starter med at fyre folk uden at have et nyt kontrolsystem. Ja, altså man får sådan en fuldstændig luftig og helt useriøs vurdering fra nogle konsulenter, og så før man ser, om der er noget som helst hold i det, så fyrer man gradvist halvdelen af dem, der er ansat i skattevæsenet. Det er klart, det har kostet langt, langt flere tabte milliarder end Lars Løkkes lettelser i toppen. Ja. Penge, der simpelthen ikke er blevet betalt, fordi der er ikke nogen, der har været hos skattesnyderne. Det er jo sådan, at en dansk virksomhed typisk kan regne med, at der har kunnet regnet med i den periode, hvor det der system har været helt nederlig, at blive mødt af skattevæsenet hver 20. år eller sådan noget. Altså, det er jo helt useriøst. Og det har kostet milliarder. Det har kostet milliarder ikke bare i ligningen af de rigtige indkomster, men også i opkrævningen af faktisk skyldige skatter. Ikke? Fordi hele skatteopkrævningen, gældsforfølgelsen, er jo også gået til. Tror du, at det giver... tror du, det har givet... yderligere skadesvirken, kan man sige. Men vi taler meget om tillid til skattesystemet, og når så historierne, de brager afsted med momskarruseller og udbytteskandaler og ejendomsvurderinger, der ikke er. Tror du, er det mere alvorligt end som så? Jamen altså, udbytteskandalen er selvfølgelig det største enkeltbegivenhed. Det er jo fuldstændig grotesk, at vi har, der er jo skrevet bøger om det her, at Tunnel har været ude, ikke? At alle dem, der har haft med det at gøre i årens løb i Skatteministeriet, har advaret mod den der fuldstændig vanvittige lemfældighed, der var i at kontrollere, om de mennesker, der ville have udbyttet skat tilbage, faktisk havde fået udbytte. Ja. Og det, at man bare ikke har kunne lave en simpel regel, der sagde, at hvis der er nogen, der beder om mere end 1 million, så undersøger vi det lige, ikke? Hallo? Altså, det er fuldstændig grotesk. Men ved siden af det ligger jo et ukendt antal milliarder, som bare ikke er blevet selvangivet. Og langt over 100 milliarder er vi nu oppe i oparbejdet gæld til det offentlige. Det ville aldrig have været nul. Men lad os sige, på grund af de her nedskæringer, så er der kommet måske ekstra 50 milliarder til. Men er det din opfattelse nu, fordi der bliver virkelig gjort store anstrengelser, der er bevilget rigtig mange ekstra penge til skat og reorganisering, i øvrigt noget tilbage til noget, vi kendte før reformerne. Ja. Med styrelsen og opsplitning, det er også, der er gammel nok til at kende det. Ja. Men er det din oplevelse, at vi er på rette spor, at det er ved at blive genoprettet, så alle de der manglende kontroller
bliver rettet op på i de her år? Jo, jeg tror, at der bliver rettet op, men jeg er ikke sikker på, at der bliver rettet særlig kraftigt op, fordi du kan i hvert fald se på gældsophobningen, at det er jo ikke stoppet endnu. Det er jo ikke stoppet endnu. Og efterhånden er der jo så meget af det, som er så gammelt, som man bliver nødt til at lave en eller anden massiv eftergivelse på et tidspunkt. Men altså, det er efter min opfattelse den største forbrydelse, der er blevet begået mod det danske velfærdssamfund de sidste 20 år. Det er nedbrydningen af skattemyndigheden. Men det har så også haft konsekvenser over på hele vurderingssystemet og så videre. Det kan vi vende tilbage til. Men det er helt forfærdeligt. Og det er meget værre end de, efter min mening, usympatiske, direkte bevilgede skattelettelser til de mere velhavende. Fordi det er jo, altså hvis vi ser på det, og jeg tror, at I har opgjort det, effekten af det, det er jo selvfølgelig, som du siger, ikke den eneste kilde til stigende ulighed, men skatteændringerne har ved Gud bidraget til det. Ja, ja. Altså den der diskussion, altså det hele det har jo været formet i en diskussion om arbejdsudbud. Ja. Det har ikke været et spørgsmål om de bredeste skuldre, så det vi jo har set systematisk, det er vel en lavere beskatning af de højeste, hvis vi tager indkomstbeskatningen først. Ja. Det er vel også summen af det er vel også en forkert retning, som du siger. Ja, det mener jeg, men det er også fordi, jeg har aldrig købt ind på den der arbejdsudbudsfilosofi, som det er helt dominerende, vi skulle gøre for at øge arbejdsudbud. Altså, se nu her, de sidste år, hvor dansk økonomi buller frem, og arbejdsudbud stiger og stiger. Der har vi jo ikke lavet de store skatteændringer, men det er jo simpelthen fordi hele filosofien, som har båret den der politiske diskussion, som jo, skal vi sige, er en ekstremt neoliberal styret tankegang, som Anders Fogh fik indbygget, og som man ikke har skaffet sig af med på passende vis i mellemtiden. Men de seneste års udvikling viser jo, hvad jeg hele tiden har ment, at det er efterspørgsel efter arbejdskraft, der bestemmer, hvor meget arbejdsudbuddet bliver. Altså, vi kan se, hvordan selv de mennesker, som vi har ment, var mest ude på kanten, vanskeligst at integrere folk med udenlandsk baggrund, der har været længe ledige og på overførsler, er kommet i arbejde. Simpelthen fordi, der var brug for dem omsider. Virksomheden skulle være mindre kritiske, end de plejede at være med, hvem de ville ansætte for. Men så altså, jeg synes, der har manglet længe et opgør med den der filosofi, som blev smuglet ind i, skal vi sige, måden, man anvendte de makroøkonomiske modeller på, med den begrænsede sandhedsfortælling, de egentlig har, fra Anders Fogh og frem. Og det var også Anders Fogh, det var Christian Jensen, der var arbejdsmanden i det, men det var Anders Fogh, der fik insisteret på den store massakre på det danske gassystem. Hvis vi bliver ved fortiden sønder lidt endnu, ja. Dem er der mange af, ja. Så mit hadeobjekt nummer et, det er jo fastfrysningen af ejendomsskatterne. Ja. Fordi jeg synes, det har... Vi havde på et tidspunkt faktisk en... Jeg tror måske endda, det var i din tid. Vi havde en lidt mere begavet diskussion af ændringer af skattestrukturen. Det kan godt ske, at vi skal sætte skatten ned på arbejde, men så skal vi til gengæld sikre, at de mest velstillede betaler skatter på anden vis. Ja. Og der var kombinationen jo, at hvis man satte skatten ned på arbejde, men for eksempel øgede ejendomsskatterne, så kunne man sådan set godt få en fin social balance, ja. Som måske også havde noget incitament i sig. Jeg synes jo, den største, og det er kun én skadesvirkning, fordi det har også haft afsmittende effekt på boligmarkedet, at vi har fastbrudt de der ejendomsskatter. De der ejendomsskatter, nu sagde du godt nok den største synd, det var besparelserne på skat, men er den næststørste synd så ikke fastbrudt i ejendomsskatterne? Jo. Det er jo en meget lang og kompliceret historie. Jeg tror lige, vi skal noget nyt har taget os tid til at sætte os ned i sådan en lille kreds og tænke over det. Lige tager os tid til at tage hele det der historiske forløb. De fleste danske politikere er levet med efterchokket af jordlovsafstemningen 1963 i de forløbende godt og vel 60 år. Det første, der skete efter jordlovsafstemningen, det var, at man kodificerede endeligt, at
beskatning af gevinster ved ejerboliger, det var ikke noget, man ville foretage. Og enhver form for skridt, der faktisk gjorde det, du efterlyser, at flytte skat fra arbejdsindtægt til besiddelse af fast ejendom, det var noget, der blev agiteret voldsomt imod, og som alle, også Socialdemokratiet, var alt for skræmt over for at gøre. Ja. Selvom det jo er vitterligt, at hvis man vil sikre en mere jævn fordeling i forhold til, hvad folk faktisk tjener og ejer, ja, så er det også et middel til det. Altså, hvis man øger skatten på besiddelse af ejendom, og nedsætter den med de penge, man får ind på arbejde, så laver man en social omfordeling, ja, som er sympatisk. Ja. Men det er lykkedes lige siden 1963 i virkeligheden, ikke mindst Venstre og Konservative, som jo udløste den der folkeafstemning, at agitere på at bruge bære alle de små husejere landet over foran sig, ja, som beskyttelse af de store ejendomsbesiddere, om så sige. Den har været svær, ja, og jeg har hele tiden ment, det burde gå den vej i en eller anden omfang, men har altid stødt på en mur. Fortsæt for to gange. Noget, som ingen kan huske, hvis jeg ikke jeg minder jer om det. Mm. Men i den korte periode, hvor jeg var skatteminister, ja, der lykkedes det i ly af en typografstrække at afskaffe fradragsretten for ejendomsskatter. Det var flot. Ja, det var faktisk meget godt, fordi det øgede jo effekten af ejendomsskatterne på at holde priserne nede. Og det er der så aldrig nogen, der har rettet på igen. Det var jo altid noget. Men da vi kom frem til 90'erne, og jeg var finansminister, og vi skulle lægge linjerne ud for det der, så var det igen ambitionen, at vi skulle i hvert fald have et ejendomsbeskatningssystem, som fulgte med op med værdistigningerne for ligesom at presse dem. Ikke? Undgå for store friværdier. Det var det, vi prøvede at gøre i forbindelse med Pinseparken, som var meget forhat, men i virkeligheden var, ved at påstå, det mest elegante inddæmning af friværdistigninger på en socialt retfærdig måde, som er forsøgt i den nyere Danmarks historie. Vi fik ingen tak for det, og det der tragiske, der skete, det var, at det var det første, Anders Fogh suspenderede med fastfrysning af ejendoms. Og så var I jo sådan set lidt forsigtig og lidt imod i starten. Men det var bare en bestseller, han havde der. Ja, det var en bestseller, han havde der. Og det var også ved den lejlighed, han så suspenderede de gamle dages ejendomsvurderinger og fik ødelagt det system. Ja. Og nu har vi så haft en lang mellemperiode, hvor det bare er blevet billigere og billigere. Og nu har vi så prøvet man sådan ganske langsomt og med halv kraft i forhold til det, vi forsøgte i 98. Og genindføre et ejendomsværdisystem, som følger med op, hvor skatten følger med op med værdistigningerne. Ja. Og det vil så give en, i forhold til indkomster, formuer og regioner, en mere rimelig skat. Men man har altså mellemtiden, den lange mellemtid, har udhulet det instrument til det halve, plus at vi har fået et vurderingssystem, som er mere kaotisk end det, vi havde før. Og vi skal vel, hvis vi skal være ærlige, selvom det er så sker ændringer nu, så skal vi vel også sige, at ret beset så ejendomsbeskatning er jo for lav i forhold til andre beskatning på anden kapital. Altså det er rigtigt, vi har fået lidt op på mekanismen, men den burde jo have et ordentligt nyk op. Er du ikke enig i det? Jo, men altså, hvis vi nu forudsætter, at alle de der fejl, som Jeppe Bruus har arvet og skal forholde sig til i selve vurderingssystemet, bliver nogenlunde rettet, så får et system, der så aldrig bliver perfekt, men bare nogenlunde afspejler de reelle værdier. Ja, så er vi tilbage ved det system, vi sigtede på i 98 med halv kraft. Ja, lige præcis. Ja. For vi får ikke korrigeret for de 20 års synder. Nej. Og det gør jo så, at almindeligt arbejdende folk med forholdsvis lav indkomst er blevet snydt for en mulighed for en skattelettelse. Ja.
Og det er bare... Eller velfærdssamfundet er blevet slugt for. Men er det bare den umulige debat at tage? Altså, fordi det her, det er jo... Altså, jeg synes jo, det er sund fornuft. Jeg prøvede også, da skattestoppet var, hver gang jeg var ude og holde oplæg, så sagde jeg til mine kære venner, det her, det er så socialt kildskab. Ja, det var det. Være, ikke? Og jeg prøvede at sige, jeg har et hus til 5-6 millioner, det koster jeres. Prøv at se en skattekvinde, ja. Men det var bare så umuligt. Ja. Jeg vil slet ikke fortælle, hvor meget jeg selv har tjent på det der, men jeg har det som min gamle ven og kollega Ivar Nørgaard sagde altid, enten får min politik igennem, eller også tjener jeg på det. Og det har været min skæbne. Men altså, det er jo hammer urimeligt. Men det seneste fik jeg altså også en 1000-kroneseddel her, den vi får nu, på de seneste ændringer her med den skattereform, der er vedtaget af vores nuværende regering, som træder i kraft næste år med forhøjelse af topskattegrænsen. Ja, ja. Og så videre. Ja, hvad skal det altså, til? Hvad fanden skal jeg bruge den 1000? Hvad skal det til for? Hvad skal det til? Der er jo ikke nogen, der efterspørger skattelettelser mere. Jo, der er altid nogle grådige af de rigeste, der synes, de skal være fri for at betale skat. Men der er jo ikke noget folkekrav om det. Hvad fanden er det for noget? Hvorfor gør man det? Jeg forstår det ikke. Og det er jo så for Sverigetids vedkommende ødelagt den der fortælling, der hedder, at der er et valg mellem velfærdsforbedringer og skattelettelser. Nu er vi så i en enestående og muligvis ikke langtidsholdbar situation, hvor vi kan gøre begge dele, men der er jo meget, meget større behov for at gøre finansieringen af kommunerne og regionerne mere robust, end der er for at lave skat. Det var måske endda også lidt af det, der blev signaleret med valget her i... Det tror jeg nok, ja. Det tror jeg nok. Men altså, det er jo... hvis jeg skal forsvare den nuværende regering tilblivelse, så er det jo, at... Det kommer muligvis som overraskelse for mange. Men der hviler jo et tungt ansvar på det radikale venstre for at have myrdet en socialdemokratisk mindretalsregering og insisteret på en bred regering hen over midten. Der er mange mennesker, der har stemt radikalt, fordi de troede, det var en del af venstrefløjen. Men de radikales eneste indsats i de sidste år her, det har været at bringe venstre i regeringen. Og så ikke engang selv turde. Og så ikke engang selv blive med i regeringen. Ja, altså, det er jo i virkeligheden dybt absurd. Og det er jo klart, hvis du lukker Venstre ind i regeringen, så står der skattelettelse, og Lars Løkke, som er jo også en slags venstremand stadigvæk, ikke? Og arkitekt for de hidtil største skattelettelser på toppen i 2009, jamen så bliver kompromiset skattelettelse. Altså, den er ikke længere... Den er heller ikke ret klog, altså. Altså, inden vi vender os mod det grønne område, som vi også skal bruge noget tid på, så er der jo lige også et lille mellemspænd, også en af mine hadeskattelettelser. Reduktionen af bo- og arveafgiften. Ja. Der havde man jo lige fået... Ja. Altså, Økonomisk Råd har vist og påpeget igen, at det giver ikke mening efficiensmæssigt, allokativt, effektivitetsmæssigt. Nej, nej. Og i øvrigt, det vender den tunge ende nedad. Ja. Og nu har de så sågar i den seneste rapport vist, at det så også reducerer arbejdsudbuddet. Ja. Er det ikke tude tosset at reducere den der bo- og arveafgift for familieejede virksomheder? Og... Jo, og man havde jo lige insisteret på det modsatte, før regeringsskiftet. Ja, det kom, det kom så ind, som der også et krav fra den anden side, at det skulle ske. Og det er jo en entydig formueforbedring set, dem der ejer allermest. Ja. Argumentet er jo, at man trækker penge ud af gode, driftige danske virksomheder ved at have den der brugbeskatning. Det kunne man jo, hvis man havde mod og fantasi, løse ved at sige, I behøver som ikke betale med kontanter. I kan betale med nogle aktier i virksomheden. Det behøver ikke engang være stemmeberettigede aktier. Det behøver ikke være staten, der kommer ind og blander sig i virksomheden. Bare vi får en andel af udbyttet. Plus, der er mulighed for at lave erhvervsdrivende fonde osv. Ja. Altså. Jamen altså, der er masser af muligheder for at tilgodese de reelle indsyn i det her, uden at øge formueværdien for dem, der har arvet de største poster i dansk erhverv. Og det er sådan noget, man bliver... Det er jo selvfølgelig... I forhold til alle de andre
skandaler, vi har talt om, at det er jo småpenge. Men det er jo ikke rimeligt. Hvis vi vender os... vi har talt meget om finansiering, finansieringsbehov og fordelingsprofilerne indtil videre. Og du deler også præmissen om, at det handler om at skaffe et proveny på en rimelig og fair måde. Men så har vi jo fået et kæmpe benspænd, er der nogen, der vil sige, ved at have meget ambitiøse klimamålsætninger også. Hvordan kan vi så gøre det, hvis vi samtidig skal bevare en fordelingsprofil? Ja. Altså det der er argumentet, der er ligesom to argumenter derude for, at vi skal være meget tilbageholdende og forsigtige med, ikke? Og gøre for meget ved klimaafgifterne. Det ene det er jo, at ja, men altså, nu er vi jo sådan et pænt i det land, og hvis vi begynder med sådan nogle sager, så flytter virksomhederne til udlandet. Det er ligesom et argument. Og det andet argument, det er jo så med, at det vender den tunge ende ned, at vi hører, skal en helt almindelig familie ikke, hvad kommer det til at koste at købe et halvt kilo oksekød, for eksempel. Ja. Hvor ligger du hen i forhold til at bruge klimaafgifterne i forhold til den grønne omstilling? Hvor ligger du derhen der? Altså indledningsvis kan man jo sige, og det er meget præcist formuleret af Conny Hedegaard i den her diskussion, at hvis man vil den grønne omstilling, hvis man vil de klimamål og verdensmål, der er annonceret, accepteret, fælles politisk i Danmark og i Europa, så er det ikke nok at tale om det og opfordre folk til at opføre sig mere bæredygtigt. Så bliver man nødt til at gøre det bæredygtige valg i forbrug og investering relativt billigere, og det ikke bæredygtige valg dyrere. Hvad handler det om? Ja, det handler jo i virkeligheden om en eller anden variant af CO2-afgifter. Ja. Hele vejen rundt. Er det asocialt? Nej. For det første, så får man jo penge ind, man kan bruge på og afbøde, hvis der er nogle sociale skæve virkninger. Men gennemsnitligt set er det jo sådan der, at hvis jeg tjener 10 gange så meget som dig, så er mit CO2-forbrug formentlig også mindst 10 gange så stort som mindst. Dig. Mindst. Ja, ja. Så i virkeligheden er en CO2-afgift måske gennemsnitligt set en progressiv beskatning. Ja. I hvert fald ikke asocial beskatning, men det er klart, at der er nogle bestemte typer af situationer og adfærd, som hvor man er nødt til at lempe konsekvenserne, hvis det er en meget høj CO2-afgift. Altså tag eksemplet, arbejdsmanden bor langt fra byen, ud på landet, har ikke noget kollektiv trafik, han kan komme på, det er jo også dyrt i forvejen, men og har ikke råd til lige at købe en elbil og køre en gammel bil, og så får han større kørselsudgifter, hvis man laver en CO2-afgift. Men det kan man jo i virkeligheden løse over transportfradraget. Altså, hvor svært skal det være? Altså, sådan kan man se en række situationer igennem, som man af alle mulige fornuftige, sociale eller... Eller en grøn tæk også, vil eller mobilitetsmæssige grunde kan. Ja, det er jo mest af den adfærd, man gerne vil opretholde, som nu... Så har noget med arbejdsudbud at gøre i virkeligheden. Ja. Måske mere end alt det andet, jeg snakker om. Ja. At den kan man, det kan man afbøde. Så altså, jeg mener grundlæggende, der er brug for at tænke igennem altså mere grundlæggende ændringer i at flytte skat væk fra arbejde især, men fra bunden af mere end fra toppen, som vi har gjort de sidste 20 år, og så lægge det over på beskatning af ressourcer. Men det er klart, CO2-udslip grundlæggende. Men det er klart, klimagasafgifter har et problem i sig i forhold til internationalt sammenhæng. Ja, det er det her leakage-argument. Ja, det lægger på den måde, at vi risikerer, at vi importerer CO2-holdigt, der udkonkurrerer danske virksomheder, som skal... Ser du det som en reel risiko, eller er det lidt lobbyisternes argument for at undgå det, eller ser du det som en reel fare, det her med, at vi så kvæler dansk produktion og så importerer tilsvarende CO2-aftryk?
Ja, det kommer lidt an på skalaen. Noget kan vi selvfølgelig gøre, og noget kunne vi måske gøre allerede af den grund, at vi vil være sikre på, at tilskynde de folk, der gerne vil investere i vedvarende energi til at være mere sikre på, at de fik et overskud på det. Ja. Hvad der er en meget vigtig del af den grønne omstilling. Men det er klart, at vi har brug for, at EU faktisk realiserer, at der kommer et eller andet rimelig højt minimum af EU. Ja, fordi det er nemlig... Det var nemlig det, jeg tænkte nu, om ikke vi skulle have EU på banen igen her, så. Jo, på to måder. Altså både ved, at der er en eller anden minimums CO2-afgift, der kan gøre det muligt for os, uden alt for store lækager at gå endnu højere. Men også, at EU så skærmer sig ikke med generelt hold mod alle kinesere, eller hvad man nu kan finde på i øjeblikket, men mod alle mod CO2-indslæb. I unionen. Og det taler man jo heldigvis om også, at lave en, hvad skal man nærmest kalde det, en CO2-told på varer, der kommer udefra, og som ikke, som ikke har et tilsvarende system. Ja. Jamen det er jo på papiret, altså det er jo noget, man taler om, og det er vigtigt selvfølgelig for, at Danmark så kunne løbe endnu hurtigere uden tab af arbejdspladser, ikke? Ja. At det faktisk bliver gennemført. Men altså, jeg er ikke i tvivl om heller, at der sidder folk rundt omkring, også i Skatteministeriet, og tænker over, hvordan kan det her udvikles. Det bliver nok lidt gradvist, men det bliver en meget omfattende omstrukturering af vores måde at opkræve skatter på. Men og så i mellemtiden, så må vi give lidt, hvis vi skal tage det alvorligt, lidt rabat til Aalborg Portland og måske til landbruget, eller hvad tænker du, for at ligesom komme igennem sådan en transition? Ja, altså der vil jo i den politiske proces være nogen, som man siger, de er særligt sårbare for lækagen, og dem skal jo måske støttes og deres omstilling, men vi skal insistere på den måde, vi støtter på, også bliver til et skub til omstillingen, ikke? Ja. Så det er der selvfølgelig en masse særlige hensyn. Nu kan man sige, diskussionen, det er jo meget spændende for os alle sammen. Hvad bliver der egentlig til med den der særlige CO2-afgift på dansk landbrug? Ja. Som sådan en lidt særlig begyndelse i forhold til et erhverv, som har en helt uforholdsmæssig stor del af det CO2-udslip, vi har sat os for at bringe ned inden 2030. Ja. Der tror jeg ikke, man skal være stor spormand for at sige, ja, det kommer der nok noget af, men det bliver nok ikke til nogen stor nettoudgift for dansk landbrug, men det bliver forhåbentlig til en adfærdsændring. Så du spår profetisk en af de første modeller af svaret, så ikke den tungeste? Ja, det tror jeg nok, hvis det er den regering, der sidder nu, der skal blive enige om det. Men man kan så sige, hvis de så i samme omgang kunne enes om at gøre noget ved kvælstoffet i de danske kystfjorde, så havde vi dog bevæget os fremad. Men jeg ved ikke, hvad der kommer ud af det. Jeg ved, at også på grund af truslen mod biodiversiteten, altså overbelastningen, som det meget store animalske landbrug giver på dansk natur, så bliver vi under alle omstændigheder nødt til og ikke udrydde dansk husdyrproduktion, men at reducere den i et eller andet betydeligt omfang. Over nogle år. Vi er jo inde på det her, når vi snakker CO2-lækage, så er vi jo inde på sådan noget med effekten på, i forhold til udlandet, og det som du indledte med at sige, at vi skal også huske at beskatte på noget, som gør mindst skade. Det er sådan et klassisk godt økonom argument om, at vi skal lægge skatterne, så de ikke koster på vækst og effektivitet. Så ser vi jo dansk industri og dansk erhverv gå ud og sidde og sige, at vi betaler alt for høje selskabsskatter, eller rammebetingelserne for erhvervslivet. Ja, nu kom der jo ganske vist en pakke her forleden dag igen, også som giver skattelettelser i hvert fald til mange virksomheder. Men hvad tænker du, har vi skatter, som laver for store skadesvirkninger,
i forhold til vores konkurrenceevne og virksomhedernes vilkår. Er der noget om snakken, eller er det bare lidt tudefjæs? Altså, der er jo meget rituelt i det der, at direktøren for Dansk Industri kan jo ikke gå ud og kommentere noget politisk udspil, uden at sige, at man burde ledsage det her, når man skal have det på virksomheden. Sådan er sagen jo. Men man kan jo måle det der på en eneste måde, nemlig er dansk erhvervsliv mere eller mindre konkurrencedygtig end andre landes erhvervsliv? Hvem har et af Europas største eksportoverskud? Ja, det har Danmark. Og Danmark har relativt lav selskabsskat. Ikke nødvendigvis, at den burde være så lav, men det har vi. Danmark har meget gode afskrivningsregler, og nu laver man så en ekstra, det har jeg faktisk ikke haft lejlighed til at vurdere i dybden, hvor hensigtsmæssigt det der iværksætterudspil er. Men enhver form for lettelse af aktionærbeskatning, synes jeg i hvert fald er helt unødvendig. Vi har jo forvejen et system, hvor store kapitalindtægter beskattes lavere end store arbejdsindtægter. Så nej, jeg synes ikke, det er det mest påtrængende. Og jeg kan da også godt her på folkemødet i diskussioner i de sidste halvanden døgn møde erhvervsfolk, der siger noget i retning af, at hvis vi kunne få en nedsættelse via mere og mere grøn strøm af energiprisen med 2 øre per kilowatt, så ville det være lige så meget værd for os som en selskabsskattelettelse. Ja. Så det er lidt rituelt stammedans, som du siger med det der med rammevilkår. Jeg fandt også en publikation fra Finansministeriet sidste år, hvor dansk lønkonkurrenceevne, den er jo steget 20-25% de sidste 15 år. Så der ser ikke ud til at være meget kød på argumentet. Nej, det synes jeg ikke, der er. Altså, man kan altid finde noget urimeligheder, man kan rette, og der kan være administrativt bøvl, man kan aflaste erhvervslivet for os. Men grundlæggende, hvis man bruger gammeldags terminologi, det der er sket især de sidste 20 år, ikke bare i Danmark, men i hele den vestlige verden, det er jo en dramatisk omfordeling fra løn til profit. Ja. Det er det, og det er jo ikke så godt, fordi her har vi en endnu skævere fordeling også på formuerne, som forstærker en ulighed. Ja, man kan, det havde været meget rart, hvis vi havde lavet lidt økonomisk demokrati i de sidste 70'erne. Men altså formueskatten, som jeg tror, du var med til at afskaffe en sen aftentime sammen med Hans Engel. Ja. Er det vejen tilbage? Jeg tilstår. Du skal have lov til at nævne det, og der, jeg har jo forklaret det der mange gange. Det var ikke nogen blomst, der var vokset i min have. Jeg havde sådan set brugt temmelig mange overvejelser de foregående 10 år på, hvordan man kunne effektivisere formuebeskatningen, fordi Folketingets flertal, skiftende regeringer, havde i den periode lavet så mange huller i den, så man kunne se den dag, hvor det kun var meget nationalt sindede eller dumme kapitalister, der betalte formueskat. Altså, det var ved at blive en valgfri ordning. Og det hænger jo noget sammen med, at formueskat, ligesom måske endnu mere end CO2-afgift, er et spørgsmål om noget mere internationalt. Når kapitalen kan bevæge sig så frit, og placerer sig så bekvemt i skattely lande, så er det meget, meget svært at indføre en national formueskat, der batter noget. Mm. Så derfor var det ikke noget stort offer i situationen, men det er klart, at jeg er blevet mobbet for det lige siden. Og jeg ville da gerne have specielt en europæisk formueskat. Jeg har også deltaget i den der lobbygruppe af flinke millionærer og milliardærer, der siger, at vi skal betale noget mere i skat, ikke? Det synes jeg er virkelig sympatisk, men det er jo ikke nogen meget stor befolkningsgruppe, der er gået ind i det der projekt.
Men jeg tænkte, jeg lige her til sidst, fordi jeg ved ikke, om jeg er helt enig, eller om jeg helt forstod, at du slet ikke mente, at der var nogen fordelingsudfordringer ved CO2-afgift. Dit argument var, at det er jo sådan set også de rige, der sviner mest, og jeg har nogle tal fra Oxfam Ibis også, at den top 1% af verdensbefolkningen, de forurener lige så meget som de 2/3 fattigste på CO2, så jeg er helt med på det der argument, men vil det ikke alligevel, altså hvis vi nu tager tobaksafgiften, så er det jo helt evident. Det var asocialt, ja. Ja, det var asocialt, fordi der er flere lavindkomstgrupper, der ryger. Ja. Så, og så er der et andet formål, der hedder lighed og sundhed, og vi ved, at afgifter, de påvirker adfærd, det er lidt det samme, også som i CO2, men det havde også en skæv fordelingseffekt. Ja. Frygter du ikke, altså det jeg tænker på, det er selvfølgelig franske veste og den der reaktion, der er, det var jo også en land-by-diskussion. Ja, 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 ja. Du mener godt, vi kan designe os ud af de der uheldige fordelingseffekter? Jamen, det jeg mener er jo i virkeligheden grundlæggende, at der i de sidste 20 år sket en urimelig omfordeling, hvor skatten stadigvæk hviler forholdsvis for tungt på de lave indkomster og for lidt på de højere. Og at man derfor skal bruge en betragtelig andel af en CO2-skatsproveny på at lette skat i bunden, altså virkelig i bunden. Ja. Ikke? Fordi det er den bedste måde at undgå, at både eksisterende sociale ubalancer kan blive flyttet op, og at man er helt sikker på, at den CO2-beskatning ikke rammer. Altså man burde jo selvfølgelig også helt systematisk have brugt provenyet af større tobaksbeskatning til at lette i bunden. Ja. Og der mener du ikke, der mener du ikke beskæftigelsesfradrag og jobfradrag, men helt i bunden. Helt i bunden. Altså beskæftigelsesfradrag, det er der nogen, der overser, at beskæftigelsesfradraget følger jo med ganske højt op i indkomstfordelingen som proportional skattelettelse. Og plus, at alle dem på overførsel får ikke noget. Nej, nogle af dem har så fået på anden vis pensionisterne især. Ja. Men dem på dagpenge, altså dagpengeudhulingen i det danske velfærdssystem, er jo halvvejs etableret ved at regulere for lavt, og halvvejs etableret ved at holde dem uden for de skattelettelser. Og det samme gælder på kontanthjælpsområdet. Ja. Hvis jeg skal summere op, nu retter du mig, nu laver jeg lidt tilspidsning, så vi skulle jo komme i retning af at designe et nyt skattesystem. Vi skal rette op på skattekontrollen. Det koster boksen. Vi har været tåbelige, Finansministeriet som drivkraft, med at gennemføre en reform, der ikke var belæg for kunne holde. Vi havde ikke systemerne på plads. Vi mistede proveny i milliardklassen. Vi skal fikse skat. Vi skal have en bedre fordelingsprofil på indkomstskatter. Det var ikke så vigtigt for dig som det andet, men du mener stadigvæk, at de skatteændringer, der har været på indkomstbeskatningen, har været skæve og forkerte. Ja, det mener jeg. Du kunne få lov, så ville du også godt gøre noget ved ejendomsbeskatningen. Ja, altså det vi kan håbe på, at vi får gjort ved den, det er jo altså at få fejl og urimeligheder i vurderingssystemet rettet så meget til, så folk kan se en vis rimelighed i det, der sker, og at vi så har fået et andet værdibeskatning, der følger med. Ja. Men jeg er ikke overbevist om, at vi kommer meget længere med det der, fordi det ville være i modstrid med mine erfaringer på de sidste 60 år. Det er noget farligt noget. Og så vil du gerne have mere følelige og markante CO2-afgifter, også fordi de har som udgangspunkt en god fordelingsprofil, og bruge noget af provenyet på at lette skatten i bunden, helt i bunden. Og hvis så du kunne få lov at bestemme det hele, så vil du gerne have, at vi fik reguleret mere på EU-plan, så vi ikke fik en negativ skattekonkurrence.
Ja, og en effektiv indsats mod skatteflugt. Var det fair resumeret? Det var meget, meget, meget fair. Jeg tror, vi så kunne sammensætte os ned og skrive en ny paradigme der, ja. Tusind tak til Bo Stykke.